Hey, hvad så der YouTube? Og ja, i dag der sidder jeg faktisk godt lige og snakker med en ven, som jeg er ikke sikker på, om jeg må nævne navn på. Må jeg det? Og jeg vil gerne snakke lidt om verdens bedste is, synes jeg i hvert fald. Og jeg kunne ikke vente med at vise den til jer, så jeg spiste den. Ja, Mars is. Så godt. Ikke Yankees, det smager ikke til. Præcis, siger han. Ja, hvad skal jeg gøre? Jamen, jeg prøvede at spille Slender her og lægge det ud på YouTube. Og så, det gik ikke så godt. Men, fuck, jeg fik et chok. Jeg kan ikke huske, hvad det var, der skete, for det var i går. Men jeg kan huske, at jeg så min rekord på 3 sider. Ja, fucking awesome. Han sagde, det var awesome. Beep, beep, beep. Jeg skulle fucking awesome. Så vi tager 1, 2, 3 pizza og